Tillykke med Sara. 2-0. Tak. Det blev en anelse sværere, end I havde forventet. Hvad skete der? Jeg tror, det der sker, det er, at vi alle sammen i dag krammer vores max, eller hvad man siger, vores niveau. Flere af os spiller under niveau, og grunden til det ved jeg ikke helt, hvad det er, men jeg tror, derfor bliver det svært for os. Fik I en ordentlig opsang af Tollesen i halvlejen? Ingen fik en ordentlig opsang, men fik i hvert fald forklaret nogle ting, der skulle gøres bedre til anden halvlej. Ja, og det gjorde vi så også med 2-0. Du scorer til 1-0. Du er de sidste par kampe blevet en kort som dagens spiller af dine holdkammerater. Blev du også kort som dagens spiller i dag på grund af målet til 1-0 eller på grund af indsatsen? Det ved jeg ikke, man gør. Det har vi ikke. Vi har ikke stemt endnu, så det får vi at se. Men jeg er i hvert fald glad for mit mål og komme på tavlen igen. Det er et stykke tid siden jeg sidst har scoret, så det er jeg glad for. I efteråret var du meget ude, blev taget meget ude. Her i foråret har du stort set været stamspiller og kæmpet en vis del ud af bukserne. Hvad har gjort forandringen? Det ved jeg ikke, hvad forandringen har gjort. Jeg har bare fået mere selvtillid i opstarten, foråret opstarten. Og, ja, så tror jeg bare lidt mere på det nu, og fået måske lidt mere tillid end sidste år. Så tillykke det med det. Bare lidt tillykke med det. Tak for det.